Carbonhydrider er molekyler, som er opbygget af carbonatomer og hydrogenatomer. Carbonhydrider kan inddeles i tre hovedgrupper: alkaner, alkener og alkyner, som fortæller noget om molekylets opbygning samt typen af bindingerne. En alkan, som f.eks. metan med molekylformlen CH4, er en carbonhydrid, som består af kovalente enkeltbindinger og er tetraider opbygget, som altså er en slags pyramideformet opbygning, hvor hydrogenatomerne sidder bundet til carbonatomer med vinkler på 109 grader. Ligeledes er alkener carbonhydrider, som består af dobbeltbindinger. De er plan opbygget med vinkler mellem bindingerne på 120 grader. Alkyner er så opbygget af trippelbindinger med en lineær opbygning, og de har vinkler på 180 grader. Carbonhydriders kemiske egenskaber inkluderer at reagere med dioxygen, altså at de kan brænde. Her ses eksemplet i bogen, reaktionsskemaet for forbrænding af pentan. Et pentanmolekyle reagerer med 8 dioxygenmolekyler, og det danner altså 5 kuldioxid og 6 vandmolekyler. I denne reaktion bliver pentanmolekylet splittet fuldstændig ad, hvilket betyder, at reaktionen er fuldstændig. Men er der derimod ikke nok dioxygen til stede ved reaktionen, bliver den ufuldstændig, og der dannes foruden vand og kuldioxid også enten frit carbon eller carbonmonooxid. Udover forbrænding kan carbonhydrider også deltage i andre reaktioner. Addition, substitution og elimineringsreaktioner er nogle eksempler. Ved en substitutionsreaktion bliver et atom eller en atomgruppe udskiftet. Her er for eksempel reaktionen mellem heksan og dibrom, hvor det ene hydrogenatom bliver udskiftet af et bromatom. Ved en elimineringsreaktion fraspaltes et mindre molekyle, og der dannes en dobbelt- eller trippelbinding. Det er i øvrigt sådan, man fremstiller alkener. For eksempel fraspaltes atomgruppen OH samt et ekstra hydrogenatom fra alkoholen etanol, og der dannes alkenen eten samt vand. Ved en additionsreaktion sprænges en dobbelt- eller trippelbinding, og der lægges noget til molekylet. For eksempel kan eten reagere med dihydrogen, hvorved hydrogenatomerne binder sig til hvert sit carbonatom. Der er nu dannet etan. En alkohol er et molekyle, som indeholder en OH-gruppe. Man afleder traditionelt alkohol ved at udskifte et hydrogenatom med en OH-gruppe, en hydroxygruppe. Klassiske eksempler er metanol, som afledes af metan, og etanol, som afledes af etan. Mange plastikprodukter er bygget op af lange kæder af carbonatomer. Ved fremstilling af plastik indgår alkener i en såkaldt polymerisationsreaktion, hvor mange alkener kædes sammen til et stort molekyle. Et meget brugt materiale til plastik er polyeten, som kommer af at man polymeriserer eten.